Når din kæde er slidt, skal den skiftes. Til det skal du bruge en kædeskiller og en ny kæde. Først skal du tage din gamle kæde af. Det gør du ved at trykke en af stifterne på kæden ud med en kædeskiller. Drej på kædeskilleren, indtil det siger klik, og stiften er helt ude. Derefter drejer du kædeskilleren tilbage, så du kan skille kæden ad. Nu kan du tage den gamle kæde af. Start med at lægge den nye kæde på bagtandhjulene. Sørg for, at kæden kommer den rigtige vej rundt om pullehjulene. Derefter lægger du kæden på foran, så begge løse ender af kæden hænger ned. Placer kæden på den mindste klinge foran, så den er på mindste tandhjul både foran og bagpå. Tag fat i begge ender af kæden og træk, indtil der netop kommer så meget spænding på kæden, at bagskifterens arm bevæger sig. Marker med fingeren, hvor du skal korte kæden af, for at den passer. Skru kædeskilleren i det led, du har markeret, og skru stiften ud, ligesom da du tog din gamle kæde af. De fleste nye kæder kommer med et samleled. Sæt den ene del af samleledet i den ene ende af kæden, og den anden del i den anden ende. Tag nu fat i hver ende af kæden, og forbind de to samlelede med hinanden, så det ser ud som her. Samleledet er ikke låst endnu. Hvis du ikke har specialværktøjet til det, kan du dreje pedalarmen, så samleledet kommer op i den øverste del af kæden. Bank så hårdt ned på højre pedalarm, så samleledet låser. Nu er din nye kæde køreklar.